Kære fjernkursist i matematik, i den her video vil jeg kort vise dig, hvad for nogle programmer du skal installere, så du kan komme i gang med fjernundervisning, og hvor du finder det første materiale til selve matematikundervisningen, så du kan gå i gang. Det første du skal gøre er at gå på internettet, og så skal du på Aalborg Studenterkursus side. Nu er jeg heldig, den var allerede her. Når du kommer ind på den side her, så finder du op i øverst højre hjørne et sted, hvor der står kursister. Så finder du over til venstre et sted, hvor der står First Class. Så finder du ind i midten, hvor der står klikke her for at installere. Det ser sådan her ud. Så finder du, om du har Mac eller Windows. Klikker jeg på Windows. Og så klikker du her for at downloade. Så går den ellers i gang med at downloade og gemme, og så skal du altså køre den her fil, som det nu ser ud på din computer, når du nu installerer programmer. Når du så er færdig med at installere programmet, det hopper jeg lige hurtigt over her, så har du på dit skrivebord et ikon, der hedder First Class. Det ser cirka sådan her ud. Hvis du lige dobbeltklikker på det, så ser det sikkert sådan her ud. Skal du lige klikke på avanceret her for at få noget op hernede. Klikke på konfiguration. Her hvor der står server, skal du skrive unv1.aalborg-stu.dk. Så skal du herop og skrive dit bruger-ID. Dit bruger-ID, det er dit studienummer. Det er altså den 3-4 cifrede kode, måske endda 2 cifrede for nogle enkelte kode, som jeg har sendt til dig. Og her har jeg lånt en af jeres koder til at taste ind. Og så skal du taste din fødselsdato, det vil sige 6 cifre. Sådan her. Og klikke på automatisk. Automatisk gør den logger automatisk ind på computeren. Det her sidste skal du kunne gøre, hvis du rent faktisk er sikker på, at det er dig, der logger ind hver gang. Jo, nej, ingen til. Det her op med at taste bruger i det adgangskode heroppe, og automatisk her skal du kun gøre, hvis ikke der er andre, der bruger computeren. Altså hvis du ikke er bange for, at der er nogle andre, der lige pludselig logger ind på den. Sådan her. Den ser jeg igennem til, og nu logger den rent faktisk helt automatisk ind. Så får du et skrivebord i First Class. Det ser nogenlunde sådan her ud. Når du nu skal ind og bruge det, så skal du have fundet en konference, der ser cirka sådan her ud. E13, efteråret 13, matematik, CTB, fjernkursus, efterår, og hvis man er på C-niveau, så står der E13, MA med små bogstaver, og 0C, FI. Nu åbner den. Det ser næsten helt ens ud, uanset om man er på B-niveau eller C-niveau, så vi gør ikke nogen forskel ud af de ting her. Sådan her. Her ser du hovedområdet. Der kan du, hvis du har brug for hjælp, så herinde trykker du på ny og sender en besked her. Den lukker vi lige igen. Der kan man altså sende beskeder ind. Herinde kan du gå ind og introducere dig selv. Du kan se, at jeg allerede har gjort. Der er en ny knap heroppe til at lave en ny besked. Jeg har introduceret mig selv. Min datter. Når man nu laver en ny besked, så er der en lille ikon, der ser ny besked sådan her. Så er der en lille ikon heroppe, vedhæft, til at vedhæfte med. Det er altså en lille klips deroppe. Sådan her. Jeg sender ikke noget her. Så er der info for underviseren her. Der er dels en besked om, at der er lektiecafé på skolen om onsdagen. Det er et tilbud. Der er ikke noget krav, man dukker op. Der er nogle af mine kolleger, som giver hjælp i matematik. Og så er der en liste med deadlines. Og det er vigtigt at bemærke her. Første deadline er den 15.9. Det er om små 14 dage fra start. Og der skal der altså afleveres til tiden. Det er ikke noget med bare at tænke, men jeg kan også aflevere lidt senere. Nej, deadline skal overholdes. Det er ufravillige krav. Så det er bare med at komme i gang. Yes. Og man kan se deadline hernede. Sådan her. Så er der IT-værktøjer. Der skal vi også have installeret nogle flere ting. I IT-værktøjer finder man for det første programmet Mabel. Mabel er et matematikprogram. Afhængig af om man har Windows med 32 bit, Windows med 64 bit eller har en Mac, så vælger man at installere herfra, og man skal lige bemærke her, der er en aktiveringskode, man skal bruge undervejs. Koden her. Man skal installere som single user og ikke som network user. Sådan her. Og klikker herind, og så er det simpelthen bare klik her, og så går den i gang. Start. Så får man installeret. Det har jeg allerede gjort, så det vil jeg ikke gøre her. Så på et tidspunkt undervejs skal man også lige skrive nogle forskellige ting. Så får man aktiveret sin Mabel, som er et matematikprogram. Det viser lidt senere, hvad det også går ud på. Så indtil videre har du forhåbentlig fået installeret First Class og er kommet herind. Nu har du muligvis også fået installeret Mabel, eller gør det lige om lidt. Der er en ting mere, du skal have installeret. Det er Restudy. Restudy her, det er en side, hvor man kan se en masse videoer, hvor jeg underviser i matematik. Og klikker jeg lige ind på Restudy side her. Nu er jeg måske logget ind selv, så jeg skal lige logge mig ud. Jeg logger lige ud, så den ser ud, som den vil se ud for jer, når man kommer. Så ser det sådan her ud til at starte med. Hvis man kigger på den vedhæftede fil her, bilag, det er de vedhæftede filer her. Åbner den.
så står her nogle koder. Et midlertidigt elevlogin og et midlertidigt adgangskode. Den skal du bruge på siden Restudy til at logge på med. Der hvor der står e-mail, der skriver du koden herover. Det var, skal jeg lige op igen. AA2549RE, så jeg kan huske meget galt. Og adgangskoden 96541. 96541. Sådan der. Så ser jeg log på. Så der skete det lige her. Jeg fik skrevet forkert. 96541. Vi bruger det igen. Det gik bedre. Jeg skrev bare forkert. Her skal du lige registrere dig, skriv fornavn, efternavn, skriv din e-mail, det er den du fremover skal bruge til at logge ind med. Skriv en adgangskode, du vælger at sætte en, så e-mail adgangskode, du fremover skal logge ind med. Under klasse kan du vælge fjernundervisning, der har ikke nogen betydning, og acceptere brugervilkårene. Så får du oprettet en bruger og kan fremover logge ind på Restudy og se en hel masse film. Nu tager jeg lige og logger på, som mig selv sagde hunden, og det er som min e-mail, bare lige for at vise, hvordan det ser ud derinde. Studenterkursus. Og min kode, skal nok være med at tale højt der. Og jeg logger lige ind. Når man så kommer ind her, så herovre i siden finder man matematik og for eksempel B-niveau, og ind under dem en masse film. Sådan her. Nu kan vi lige prøve at se en lille smule af en af dem. Så tager det lige et øjeblik om at hente filmen, inden den går i gang. Så her, dem her kommer du til at se en hel masse af, og meningen er ikke, at du selv skal finde dem. Jeg skal nok linke til dem undervejs, og her dukker jeg så op. Man kan sige, vis alle flag, så står der hernede i bunden, hvad det er for noget, der sker. Man kan sige, vis tavlen, så kan man med piletasterne skifte imellem at se tavlen, begge dele, eller se videoen, og så videre. Det vil jeg ikke lige vise mere her. Dem skal du nok få rig lejlighed til at se. Så du får altså installeret Restudy også, eller får lavet et login. Så har du installeret First Class, du har installeret Mabel, måske, vi har ikke set det endnu. Mabel er en særdeles avanceret lommeregner, matematikprogram, og du har installeret et Restudy. Der er nogle flere filer her, du selv kan se på. Der er bøgerne, ligger her som pdf, det vil sige, hvis ikke du er kommet ind til seminaret og har fået bogen i fysisk udgave, så ligger bogen som pdf herinde, du kan bruge. Der ligger en Word-skabelon, hvis man vil skrive i Word. Der ligger en Mabel manual, som er et aktivt dokument til programmet Mabel, og du kommer til en video lidt senere til at se, hvordan det hænger sammen. Det var IT-værktøjer. Så er der undervisningskonferencen. Her ligger lige nu de 2 første forløb. Der kommer til at ligge 10 forløb. Jeg er i gang med at opdatere de øvrige forløb. Så jeg lige åbner den her. Det er jo så på B-niveau. Så ser den sådan her ud. Jeg skal nok lige om et øjeblik logge ind og så se nu konferencen også. Hver gang så den vigtigste at finde, det er den, der starter med her B1. Senere så er det B2, B3, B4. Det er hoveddokumentet. De andre er hjælpedokumenter. Åbner det. Og her skal du egentlig starte. Når du har fået installeret alle tingene og lige har kigget dig omkring, så starter du lige præcis her, og så gør du lige præcis som der står nedad her. Og jeg vil ikke forklare alt, hvad der står her. Det er simpelthen bare at starte i øverste venstre hjørne, og så gør som der står. Arbejde der frem igennem, arbejde. Der er vejledning hele vejen igennem. Til sidst kommer der en aflevering. Undervejs kommer der noget, der hedder arbejdsspørgsmål. Arbejdsspørgsmålene skal du sende til mig, og afleveringen skal du sende til mig. Men alle de andre opgaver, du laver, skal du ikke sende til mig. Det står også alt sammen forklaret her, og der er små videoklip undervejs, både på Restudy og nogle, jeg har lavet og lagt på YouTube, som forklarer tingene. Og når du har lavet det første forløb, ja, så mangler du bare 9 mere, og så er du klar til eksamen. Så det er i bund og grund ideen. Og der var så altså nogle vedhæftede dokumenter her. Og jeg tager lige og logger ud her, så logger jeg ind som mig selv på First Class, bare lige for at vise, hvordan. Det nåede jeg så ikke lige knap. Så skal jeg lige være lidt hurtigere. Fordi jeg har sat den til automatisk at logge ind. Så kan den lige knap nå det sådan der, og så siger vi lige, lad lige være med at gøre det her automatisk. Nu vil jeg gerne lige logge ind som mig selv igen. Sådan der. Så logger jeg lige ind som mig selv for at finde Zeno-konferencen. Her, Zeno-konferencen siger, ja, lige sådan ud som B-niveau-konferencen. Under undervisning her, første forløb, igen find det vigtigste dokument her, C1 ligninger. Den åbner jeg lige her. Sådan der. Og på C-niveau starter du simpelthen her og arbejder der frem efter. Så det var alt, jeg egentlig vil fortælle. Det du skal altså have gjort, det er installeret First Class.
Se, du allerede har gjort det. Så skal du have installeret Maple. Du bliver undervist i det undervejs, det matematikprogram. Så skal du have installeret eller oprettet en bruger på Restudy. Så har du sådan set hul igennem til al teknikken. Og så skal du gå ind og finde her fra C-niveau første forløb. Åbne hoveddokumentet deri, som er et PDF-dokument, og arbejde frem efter. Første deadline, 15. september. Overhold den nu. Deadlines er ikke for sjov. Det var alt for den her gang. Tak skal du have.